Wiki.dk præsenterer GOG TV. Jamen, vi er halvt bagud fra start af, og det kan vi mærke hele kampen, at vi bliver nødt til at jagte. Og det passer os ikke godt i dag, hvor vi taber om 4 og skal hjem og arbejde på en hel masse ting. Jamen, det er jo dejligt, at der ikke er så langt til, at vi skal spille igen, så man kan komme videre. Ja, altså, vi har jo fået Retje på søndag, det vist, som også er en rigtig vigtig kamp, så vi skal tage alle de point, vi kan.